første skoledag for mig. Og jeg når lige at lave det her om morgenen, så jeg i min klasse, I får nok først se det, når jeg kommer hjem, men jeg skal i skole i dag. Nå, skidt pyt. Så må jeg bare håbe, det går godt. Og jeg er første dag på fredag. Ja, det bliver meget dejligt. Jeg får gaver. Og det kan være, at jeg får nogle helt specielle gaver. Det kan det altså. Ej, ikke igen. Godt, nå okay. Men det kan altså være, at jeg får nogle helt specielle gaver. Ja, jeg ved det ikke. Men det er fordi, så på fredag, så kommer det her nemlig. Jeg er først onsdag. Det er jo lige det. Nemlig. Så, det kan være, jeg får. Det kan være, jeg får sådan en der. Det er da meget hyggeligt, hva'? Hey, jeg skal lige vise jer smart. Hej. Hej. Jeg er jernmand. Ja. Nå, okay. Men hvad skal vi lave? Ja, jeg har igen en idé. Ja. Jeg tror lige. Nej, jeg skal ikke på toilettet alligevel. Nej. Godt. Jeg har et spørgsmål til jer. Eller til mig selv. Ved I, hvad er min yndlingsfodboldspiller? Det har jeg svaret på, og det er kan jeg ikke huske det. Han er oppe på plakaten herinde, men giv mig lidt. Jeg kan ikke huske, hvem det er. Help me. Hjælp mig. Jeg ved på det. Og så har jeg sat et spørgsmål. Hvad hedder jeg? Men det kan jeg faktisk godt. Nej, du kan ikke. Det var der, hvor jeg hed forskel. Er det der hedder bare omvendt? Nej. Nu kan jeg huske det. Jeg hedder Svend, det er også rigtigt. Det er rigtigt. Hvorfor kunne jeg have glemt det? Fordi du er en tåbe. Det må man ikke glemme. Nej. Jeg er tørstig. Ja, tak. Selv tak. Så, hey, vil I vide noget? Du er så dum, at du falder over trådløst netværk. Ew. Men vi ses.